Ligger du godt der? Vil du have en hånd? Ja, tak. I gør det pisse godt. Tak. Modder må jo sige, jeg er rimelig stolt, eftersom det var mig, der fik den ind i det. Ja, jeg er så stolt af dig. Og du lærer bare det. Må se, hun har fucking arbejdsbokser på. Hvad er det der? Ah, det er fedt. Er det din? Ja, selvfølgelig er det. Fucking traumatøs, mand. Har du sagt noget igen? Hvad? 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 Hej. Fuck, det er smukt. Ej, jeg synes nok, det skal nok blive pisse godt, det her Selina. Ja. Og farven, det er stadig tysk, ikke? Jo.